Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen lige snakke om, hvad målet for 2018 er. Og jeg håber selvfølgelig, at alle jer derude har kommet godt ind i det nye år. Og ja, jeg er da i hvert fald selv kommet ret godt ind i det nye år. Så det er jo egentlig rigtig fedt at høre på kanalen. Der vil der fremadrettet komme pænt mange videoer. Jeg besluttede mig for ikke at holde pause på YouTube mere. Så ja, jeg er her igen. Og jeg har mistet en hel masse subs. Jeg er faktisk kommet helt ned på de 814. Og det har vi været i 2 måneder. Men nu tænker jeg, siden at jeg går i gang med YouTube igen, så tænkte jeg måske, at man kunne sætte et mål. I 2018 vil jeg gerne ramme de 1000 subscribers. Det er mit mål for 2018. Det er, at YouTube-kanalen den skal fremad. Den skal lige have et spark. Den skal bare fremad. Fordi at der er simpelthen ikke sket noget her på det sidste. Så jeg vil sætte rigtig meget pris på, hvis der er nogen, der har unsubscribet eller ikke har subscribet endnu, at I simpelthen går ned og subscriber. Og så kommer der nemlig dagens subscriber igen. Og dagens subscriber kommer op her. Ja. Det er en random kommentar hver eneste video, som jeg putter ind. Så, ja. Hvis du gerne kunne tænke dig at være dagens subscriber, så skal du simpelthen bare tryk subscribe, tryk på klokken. Og så, ja, husk også lige at like videoen og så lige skrive en kommentar. Så kan det være, at du kommer op i næste video. Men ja, det er simpelthen målet for 2018. Det er, at vi vil prøve på at ramme 1000 subs. Derimod, hvis vi ikke kommer længere frem end det her tal, eller bare rykker nedad, så tror jeg ikke, jeg holder fast i YouTube mere. Altså, det er ikke sådan, det er ikke tvang eller noget som helst. Men jeg føler bare ikke, det går så godt lige for tiden. Og jeg vil gerne have, at det lige skal gå mega godt. Ligesom i år, der hvor jeg har fået 800 subscribers. Hvis jeg har fået 800 subscribers i år, kan vi så ikke også få 200 subscribers i år? Nej, nu fucker jeg det hele op. Nej, hvis jeg fik 800 subscribers sidste år, altså 2017, kan jeg så ikke også få 200 subscribers i år, altså 2018. Hvis nu jeg bare uploader sådan, ja, jeg uploader sådan pænt tit i hvert fald. Så ja, det er målet for 2018. Og igen, jeg håber I er kommet ind i altså jeg håber I er kommet godt ind i 2018. Så ja, det var egentlig bare den her lille kort video. Og jeg håber at I vil lytte til hvad jeg siger, og så yes, subscribe. Fordi hvis vi rammer 1000 subscribers, skal vi lige have forberedt et eller andet, der skal ske. Jeg har sagt noget med 24 timer stream, men så begyndte jeg at holde pause på YouTube. Og det gik bare fuldstændig kludret i det hele. Men den her gang, så holder jeg fast i det. Om så, ja, der skal virkelig meget til, før jeg ikke holder fast i det. Men jeg ved ikke, hvad det er, at jeg skal gøre til mit 1000 sub special. Hvis jeg nu engang får det. Jeg sætter mig ikke op til, at jeg får det. Jeg håber, jeg får det. Men skriv da også noget i kommentarerne, hvad I synes, at det kunne være fedt som 1000 sub special, hvis det er, vi rammer det. Det kunne da være mega fedt, hvis I skrev det. Så ja. Nu er den her video egentlig bare lige slut. Så hvis du er enig med, hvad jeg siger, at målet for 2018 er 1000 subs, så like den her video. Og subscribe og tryk på klokken. Og så skriv det ned i kommentarerne, hvad det var, at jeg kunne gøre til 1000 sub special. Så, ja. Yeah. Så må I egentlig have det rigtig godt. Vi ses i næste video. Hej!